Jeg hedder Torbjørn. Jeg går på sydskolen afdeling Asnes, og jeg har lavet en GeoKids-maske. Og de er ikke giftige. Man bruger enebær i... Jeg prøvede at tage den der øl, men det gik fandme dårligt. Og så skal vi hjem. Ja. Hvor lang tid tog du, at cykle ud? Ej, nu kom jeg til at lære hul i mit øje.